Så er vi ankommet til Kvindely. Solen skinner. Der er masser af mennesker. Sønderjysk ost og pølsebord. Jeg har glædet mig så meget til dag, som om det var min et eller andet 60-års fødselsdag. Og det er, tænk, den her dag, det bliver en af de bedste dage længe. Og det er selvfølgelig, fordi det er Åge og Ejne og Elnas store, store dag. Det er den dag, hvor Abog den kommer. Så kommer de kørende helt fra København til det her, fra forlaget. Og ved I, hvad de gør? De tager 50 bøger med. De solgte dem på 8 minutter. De har taget sådan en fluesmækker med til Dankort. De har solgt dem alle sammen kontant. De har sgu aldrig været i Sønderjylland før. Ejne, han sidder på bænken ved væggen. Og der sidder de to andre aldrig. De spiser aftensmad eller formiddagsmellemmad. De kigger på billedet. Kan ikke blive enige om, hvad det er. Men ender med, at det må være aftensmad, fordi de får sind om formiddag. Hver dag. Desuden drikker de te om aftenen og spiser spejlæg. De spejler tre over for de to, fordi Elna ikke vil have spejlæg. Så spørger jeg, om det er for fotografens skyld, at Åge og Ejner hjælper til. Men Åge påstår, at sådan gør de hver gang. De rydder altid helt op, for det er så i mor, man skulle. Men det kunne risikere at komme fremme. Og så skal det være ryddet op i køkken. Der var nemlig engang ham fra Røring. Han kom med løgsæde fra landbrugslotteriet. Når der stod fyldt med ting over køkkenbordet, så søger jeg, det var lidt ham af. Så skal jeg ryddes op med sand. Inden da, der vil jeg meget gerne, at vi synger en sang. Og selvom der står en masse højskolesangbøger derinde, så holder det jo ingen steder. Så jeg synes bare, at vi skal synge en, vi kan uden at. Jeg ved, at alle kan. Jeg elsker det grønne lund. Og ved I hvad? I skal synge med. Det gør man hernede i Sønderjylland. Og jeg skal nok synge for, så vi får alle seks vers med. Er I med på den? Jeg elsker det grønne lund. Det er jo en sommersang. My brother in walks in heaven. I know what his heart is sound. Så kom jeg til sidst derfor, og jeg snakkede for mig, det skulle jeg. Og det er så blevet til den bog. Og hvis, så sagde han jo til mig, jeg vil ikke gerne have snakket for mig. Og så skal du holde dig kæft. Det er kun med at spørge. Og så skal du sige regler og ærligt, uanset hvad jeg spørger om. Det skal være rigtigt. Det var jo nøjeligt, du fortrød det. Og det er den gode, og den er faktisk god. Og de tre hovedpersoner, og den vigtigste. Malene, hun er så beskeden. Hun holder sig altid i baggrunden. Hun vil ikke fotograferes, ingenting at sige. Her er hun, hende der, er årsagen til det hele. Og hun er ordentligt købt på en. Få en lille teo i mellemtiden. Åh, Ejner, Elner og Malene og lille Theo, længe leve. Hurra! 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 Værsgo! Malene, vi kan trøste os med, så skal vi kunne signere hans udstilling. Ja, det var lige tændt, og så kan I sgu da hurtigere blive færdig. Ja, jeg er en af dem, det kan jeg tage i af. Hvad fik du øvrigt? Det var min storsøsterstand. Hun er jo en tristøk og papir. Tak skal du have. Men ingen skal få vide, hvor lærkerillen er. Hvad har vi her i landet? Undskyld, ej, vi er i landet. Nej, du er sgu ej.